Jeg kendte ikke til den her teknik her, før jeg lige læste om den før. 5, 4, 3, 2, 1, right? Og så tænker vi med det samme. Det er den der, hvor jeg skal trække vejret 5 gange. Det her, det er, hvor det er sådan, at dine sanser skal indgå. 5, 4, 3, 2, 1. 5 ting, du kan se. 4 ting, du kan høre. 3 ting, du kan dufte. 2 ting, du kan røre. Og 1 ting, du kan smage eventuelt. Right? Hvis man giver sig tid til at gøre det. Right? Hvis du er opkørt, hvis du har det svært, hvis du har et eller andet, right? Det kan man mærke på noget. Whatever. Og pointen med det er, at stille og roligt, så bliver vi grounded i vores centralnervesystem. Vi regulerer det ved, at det kun er noget sanseligt, uden noget, vi har alverdens forhold til. At det er det, der kommer ind i systemet. Det er det system, der skal forholde sig til, og det regulerer os. Og regulering, den dikterer det hele. Så hvis du har fokus på det, så skal du nok klare, hvad end du står i, langt bedre, end du normalt ville. Som regel så vælger man nogle bedre strategier over sig, når vi er reguleret.